Hej og velkommen til Røgvenderapporten. Det er simpelthen blevet tredje søndag i advent. Der er gaver i sokken. Ja, lad os gøre det. Okay. Et par briller. Jeg har fået krømmel. Nej, hvor lækkert. Julekrømmel. Men det skal ske, hvad er det? Det er, at vi skal lave en julelagkage. Ja, og derfor har vi lige dækket lidt af med lidt fin plastik. Ja. Så kan vi ikke bare finde nogle ting fra, hvad er det? Jo. Gør vi det. Er klar? Så fik vi fundet lidt frem. Hold op med at starte uden mig. Og i en julelagkage, der skal jo selvfølgelig risalamande, kirsebærsovs og gløgmix. Og det skal der bare. Det er de tre hovedingredienser. Og så har vi købt en masse pynt til. Og lagkagebundene, det er også en hovedingrediens. Ja, det er rigtigt. Ellers så bliver det ikke en lagkage, så bliver det bare risalamande med gløgmix. Så har jeg taget sådan her. I en raflevær? Ja. Okay. Fordi man spiller jo tit sådan en pakkeleg. Mm, det er rigtigt. Det gør man. Til jul. Ja. Her der er sekseren også noget godt. Ja. Men det er fordi, de resterende fem tal er noget dårligt. Nå, fedt. Så sekseren gør ikke noget. Okay, så sekseren er neutral for en gang skyld. Ja. Yes. Etter. Mm. Promilleboller. Toer. Så skal man have to par promillebriller. Okay. Hvis man slår en træer, så bliver man døv. Nå. Så skal man have kæmpe meget rockmusik ind i ørerne, og så skal man ikke kunne høre noget. Sindssygt. Slår man en 4, så bliver man stum. Så kan man ikke sige noget. Og slår man en 5, det er nok den, der er værst. Så skal man have armene på øjnene. Nej. 1, 2, 3. 4. Så er rockmusik. Nej, så er stum. Og jeg er så døv. Nå. Så jeg kan alligevel ikke høre noget. To lavkagebund. En saks, ja. Kan du ikke lige hjælpe med det her? Ej, det river det hele af. Den bliver helt skaldet. Risalamande først, ikke? Så får vi lige fyldt det her på. Kan du ikke finde ud af at åbne den? Ej, hvor bliver det flot. Perfekt. Råbte jeg meget? Ja. Så skal vi slå igen. Det er okay. Ej, jeg tror, det er dejligt, det der. Hey! En sekser. Ej, så går du fri. Lad det armene. Nej, det er... Ej. Så. Ej, det blev godt. Ja. Hvad så? Skal vi have mere risret på? Ja. Risret. Det står der. Så skal vi bare have noget gløgmix og noget kajsbærsjøs på. Den her gang tror jeg godt, du kan give den lidt mere gas med kirsebærsovsen. Okay. Så skal vi have kirsebær med. Det var dejligt. Så er det lidt mere rødt. Den sidste bund. Nu nåede vi ikke. Forfærdeligt. Ej, hey! Det var mageløgn. Skal vi spille pakkeleg, eller hvad? Hey! Oh, vi skal ikke nogen handicap. Fedt. Yes. Skal vi lægge den på, så det her øverst eller? Det kan vi godt. Nu får du sådan en flot kant. Ja. Skal vi mixe noget flødeskum? Ja, her er en mixer. Tak for det. Jeg er faktisk ret god til at lave glasur. Og så kan du ikke lide det? Nej, jeg hader det. Det er sygt ulækkert. Der er bare vent. Nå! Paus! Ej. Igen. Så overtager jeg brillerne. Ja. To. Så skal jeg have to par på. Har du haft to par briller på før? Nej, aldrig. Glæder dig. Ej, er det forfærdeligt? Yes. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke se noget. Men jeg skal begynde at hælde det her på kagen. Nu skal jeg ikke det. Kan du se, om der er mere i den her? Ej, der er næsten tom. Så. Det blev da næsten godt, det der glasur-show, jeg har gang i. Ja. Nå. Så er du ikke nogen med ham? Nej. Ja. Det skal du ikke tænke noget over. Jeg står på terningen. 4. Så skal du ikke sige noget. Det må heller ikke sige noget. Det bliver kedeligt. Det var hurtigt. Nå, jeg siger ikke noget igen. Og jeg skal have to par promillebriller på. Jeg tror kun, jeg har hældt flormiddel sådan. Men jeg kan ikke se det nu. Så kan jeg ikke spørge dig om ting. Jeg kan ikke se noget selv. Åh, du kan ikke sige stop, så du er nødt til at skubbe til mig eller noget. Jeg skal have grøn frugtfarve i. To.
Så, tre. Så skal vi have rockmusik. Etter. Er vi ready, Eddie? Ej, hvor har jeg helt meget frugtfarve der. Og nu pynter vi lige... Det bliver helt sort. Prøv lige se, hvor flot den bliver, Alberte. Sådan her, man redder en skæv lagkage. Det var godt med fløde indenunder. Ja, så. Tid. Er det ikke blevet flot? Den har helt flormel ud over det hele. Ja, i hvert fald ikke, mig. Lige meget i. To. Hvad er det så? To par briller. Jeg har også fået to par briller. Jamen, du og jeg har ikke haft to par før på en gang. Åh, okay. Shit. Kan du ikke hælde vand op i mit her? Det kan jeg lort for, at jeg ikke kan. Jo, jo. Så rører jeg imens. Se noget. Du skal ikke hælde. Ja, du ramte. Jeg kan ikke sætte den fra mig. Ja, nu skal du bare sætte den. Hvad laver du nu? Jeg prøver lige at lave sådan nogle topper rundt. Nej! Hov. Jeg føler, det går okay. Nej, du skal ikke putte dogen på, når jeg er gang med at blive sur på, jo. Nå, jeg tror, du var færdig med det. Nej, hvor er det hæsligt. Hold da. Fire. Så siger jeg ingenting. Nej. Nej, det kan du ikke. Så gør jeg det. Gør det. Fix it for me. Så. Det er bare derude af. Du må ikke sige noget. Det er din eneste opgave. Ej, det er godt. Det er dejligt, det der. Det ved jeg ikke helt, hvorfor jeg vil. Kan du lige give den mod? Modstand. Så. Ej, det er flot. Nå. Så du har ikke nogen hænder nu. Jeg har heller ikke nogen hænder. Vi fortsætter. Yes. Nej. Tak. Det var i grunden også meget nemmere, var det ikke det? Slår du lige? Jeps. Nå. Nå. Nå, så den her gang kører jeg farvet inderst. Og du uden arm. Ja. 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 Klar, sne, mand. En træer. Hvad er det? Det er døv. Det tror jeg. Mangler lidt mere krømler, det er det. Hvad siger du? Mangler lidt mere krømler. Pas på med dem. Ja, mangler der mere krymmel. Hvad? Mangler der mere krymmel. Brændt. Menneske i gruppe. Ja. Mangler. Bande. Mangler. Mangler. Bakke. Mangler. Pande. Så. Skal vi sige, det var det? Er der tid? Ja. Okay. Den er fint med kniv. Flot. Ja. En flot snit. Wow. Wow. Ej, det er flot. Jamen, skål. Ej. Hvad lugter det grimt? Det lugter rigtig mange. Ja. Der er en underlig smag i det. Det er bare meget sukker. Dårlig smag, dårlig udseende. Det er meget sjovt. Det er meget diabetisk kage. Men det var sjovt. Og det var virkelig sjovt. Men resultatet blev et resultat. Smagen kan ikke anbefales. Så er det snart juleaften. Ja, det er juleaften næste gang. Det bliver spændende. Ja. Ja. Jeg tror, det bliver meget hyggeligt. Jeg ved ikke, hvad vi skal. Magnus, han sagde, at han ville finde det noget til den fjerde den måde. Så det må vi se, hvad bliver. Ja. Og hvis I kunne tænke jer at se os, der bager med promillebriller på. Hele tiden. Ja. Så kan I klikke lige her og se os bage roulade. Ja. Og ellers så ses vi bare den 24. Hej! Hej!